Vi siger tak til alle de medlemmer, som er der, og det har hjulpet os til det her tur. Det var rigtig hyggelig tur. Vi håber næste gang igen. Ja, vi håber til en anden gang, hvor vi alle sammen får opholdstilladelse og tager til en tur. Og det er den lille, den flotte. Hun hedder Lorin. Og det er Avin. Hun har også vokset op i havn. Hej. Hej. Tak for turen. Tak for turen. Det er Awas. Han er også vokset op i havn. Og det er FG. Catchy her. Tak for turen. Jeg er Ayub Isak, og jeg kommer fra Somalia, og jeg bor på en lille by, der hedder Gelsted. Det er 4 kilometer fra Næstved. Og så jeg er 17 år gammel. Jeg vil bare sige tusind tak for turen. Tusind tak for turen. David. Han gider ikke snakke, han ser flink. Og det er Madeleine. For turen, for de var meget hyggelige, turen. Jeg vil gerne sige tak for turen, og tak for det, som har betalt for det. Det var meget hyggeligt. Tak for at I var i turen. Det har været af det sjove og fint. Så det er væk, ja. Og det er Eben. Det er Franco. Fanas lillebror. Det var hyggeligt. Og her kommer Fana. Hej Fana. Hvordan går det? Hvordan var turen? Det var rigtig fedt, og vi tak har lært os på den her tur, og det var rigtig sjovt. Og jeg synes, at det var meget sødt, at dem, der har hjulpet os. Det var rigtig sødt, at vi har. Det var rigtig godt, at vi har mødes alle sammen, og vi kender mange af dem. Det var rigtig hyggeligt, jeg synes. Og så synes jeg også, at vi håber, at det sker igen, for det var rigtig sjovt. Og tak til Bruna og Mette. Bruna og Mette. Jeg har troet, det var Julian. Det er Shirin. Og det er Kamal. For evigt. Vi glemmer det aldrig. Tak for turen. Ja, tak for turen. Tak for dejlig tur. Altså. Tak for turen. Det var rigtig sjovt. Turen var virkelig dejlig. Hils Mohammed. Eller jeg hilser Mohammed. Ja, tak for turen. Det var rigtig godt. Ja, det var det. Kom, zoom in. Tak for turen, det var rigtig hyggeligt. Jeg håber, at det sker igen. Og tusind tak igen. Her har vi. Lassa! Tak for turen, alt var hyggeligt. Her sover folk, som man kan se. Der er den lille og søde dreng her. Det var rigtig sjovt. Og tur, og vi takkede. Tak, hyggeligt. Ja, det var ikke selv tak, siger jeg. Ja, tak for turen. Selv tak. Jeg hedder Mette, og jeg er en gammel lærer, som har været rigtig glad for at være sammen med de unge de her 5 dage. Så det har været fint. Jeg er sammen med alle de dejlige unge, der er vokset op i Amstrup og i Sandholm og i Lejre. De er på en tur til Lalandia. Ja.